Hej og velkommen til onsdagens udgave af Oddsvej, hvor vi i dag har kigget nærmere på de Champions League kampe der finder sted rundt omkring i Europa. Den første kamp vi har taget kig på er Austria Wien, der hjemme tager imod FC Porto. De portugisiske giganter der altså møder de øhm, nytilkommende østrigske mestre fra Austria Wien. Det er en spændende kamp at se hvordan Austria Wien kommer til at øh, begære sig i den her store turnering som de altså ikke har nogen erfaring med jeg tror, at de får en hård start på deres Champions League-eventyr her. FC Porto vil gøre alt for at få sejren her. Det er det, som de må betegne som tre sikre point i en forholdsvis nem pulje ellers. Porto vil klart gå efter sejren her. Odds 51. Det er ikke et stort odds på en udbane sejr her så tidlig i Champions League. Men det er et odds, vi vælger at tage med i vores vurdering i dag. Det var første tip. Næste tip, vi har, det er Atletico Madrid der øh, tager hjemme imod Zenit St. Petersborg, det er jo to store hold og på papiret kunne de godt se relativt lige ud. Øh, men Atletico Madrid hjemme, de har altså øh, en rigtig, rigtig pæn statistik når de spiller hjemme, både i de La Liga, men også internationalt. Nu er de endelig med i Champions League efter at have begæret sig i Europa League og styret den ret hårdt de seneste par år. Nu er de altså med i Champions League, hvor de ønsker at være. De møder Zenit i dag og øh, hjemme skal de altså have en god mulighed for at slå Zenit. Øh, Zenit, som også klart er et hold, der gør sig bedst hjemme i Rusland. De har det lidt hårdere, når de kommer på udebaner. Alessio Madrid, som er en pæn stime, anført af David Villa, der altså har spillet glimrende siden han skiftede fra Barcelona. Jeg tror, at de hjemme napper sejren over Zenit. også til os 51. Sidst, men ikke mindst, er det de store italienske giganter fra AC Milan, der tager imod de tilsvarende Store hold fra Skotland Nemlig Celtic Og det der er med Celtic det er at de er Ufattelig hyggelige på Celtic Park Hvor de altså blandt andet har Spillet lige op med Barcelona Og mange andre store hold. Men når de skal ud i Europa og begære sig der Ja så falmer de altså lidt Og AC Milan hjemme på San Siro Der er de altså uhyggelig stærke De kommer i øh, næsten stærkeste opstilling I aften af AC Milan Så vidt øh, de kælder jeg har læst og øh, når de kommer i stærkest opstilling, så har de altså et klart stærkere mandskab end det Celtic-hold, som kommer til at møde dem på San Siro. I det tal herfra er i Milan til at åbne deres Champions League eventyr på en god måde. Også 51 også, det skal lige siges, de tre odds her, de er vejledende. Så det, ja, det varierer lidt fra bookmaker til bookmaker, men også 51 ligger alle kampene cirka på hos. Alle bookmaker, øh, der er måske danske spil, der falder lidt udenfor. Men ellers så skulle den kunne købes til 1,50 de fleste steder. Det var hvad vi havde her på programmet i dag. Vi er tilbage igen snart igen med lækre os fra fodboldens verden. Hej så din.